Kære alle sammen. I denne tid er det jo oplagt at holde en tale, inden vi sammen går ind i det nye år. Vi kan se tilbage på året, der gik, og vi kan nyde alle de gode øjeblikke en gang til. Det er en af de mærkeligste højdepunkter på året. I morgen er jo en helt almindelig dag, og den er ikke meget anderledes end dagen i dag eller dagen i går. Alligevel ser vi denne dag som noget ganske særligt. Vi er samlet her blandt venner, og sammen går vi ind i et helt nyt år. Et år med nye oplevelser, specielle øjeblikke og måske nye bekendtskaber. Et nyt år er også en ny mulighed til at ændre nogle ting, der ikke fungerede i det gamle år. En frisk start, og det er en oplagt mulighed til forandring. I en tid med mange flygtninge, der bliver ved med at komme til Danmark, må vi være åbensindede og tage imod dem med åbne arme. Et hvert land og et hvert folk er præget af sin kultur og sin historie. Det præg tager de med sig både hjemme og når de rejser ud i verden. Vi skal i Danmark være stolte af, at mennesker, der ikke har andre steder at tage hen, af alle lande vælger Danmark. Man kan kun være stolt af, at andre ser Danmark som et trygt land at søge tilflugt til. At slå sig ned et nyt sted er krævende. Det betyder, at man skal anstrenge sig for at lære det nye at kende, tilegne sig et nyt sprog og leve sig ind i årets og dagligdagens rytme. Derfor synes jeg, at vi skal give de nytilkommende tid og tålmodighed til at sætte sig ind i Danmark og danskernes levemåde, og derefter kan de lære os noget nyt. Vi kan lære meget af mennesker fra andre verdensdele, og vi må indse, at Danmark ikke bliver ringere af, at befolkningen er mere mangfoldig. Nu står vi her på grænsen til et helt nyt år, og jeg håber, at alt det gode fra det gamle år må vare ved, og vi lægger alt det mindre gode bag os. Vi må ikke glemme det eller ignorere det, men vi kan bruge det som erfaring, der måske gør os klogere. Jeg håber, det nye år må opfylde jeres forventninger, og at det bringer jer alt det bedste. Vi ses på den anden side. Til jer, der er samlet her til aften, tak for det gamle år, og rigtig godt nytår. Skål.